13. juli. Håber jeg, vi tjekker ud. I dag der skal vi spille et spil, der hedder Hackerboy. Yes, lad os bare begynde. Lad os hacke nogle mennesker. Hvad ønsker du at hakke? Vi vil gerne hacke. Okay, vi hakker onkel. Geo. Ja, kæledyr snart. Han har ikke noget kæledyr. Nej, det har han ikke. Ej, hvad? Nej, okay. Hvornår har Geo fødselsdag? Er det ikke Den 04... Okay, vi skal bare 04, og det var februar, ikke? Ja, nu så. Og så 1930 eller eller. Ja, han er ret gammel. Jeg skal 1930. 19? Han er en rigtig 30, gammel. han er sådan formidlet eller sådan noget. Okay. Windows 10. Har han? Er det ikke Nej, Nej, det er Windows 10. han har Windows 10. Ja, okay. Så hacker vi der. Er du vil hakke dette? Ja, Ja, det vil vi gerne. Gætter kodeord. Hvad tror jeg, han har søgt på? Det tør jeg ikke tænke på. Hvordan man røver en Netto. Okay, kodeord fundet. Behandler data. Hackingen er en succes. Ja, Hackningen er en succes. Ja. Super. Okay, det der. 10 timer af maling, der tørrer. Ej, hvor er det mærkeligt. Hvad laver han? Søger Geo på sådan noget. Nå, vi ses.